Pickaxe, skal vi gå efter pickaxe på den sidste? Okay. Vi gør det på den kedelige måde. Ja. Altså, hvad fuck laver han? Bare hvis Hvorfor vi gik- optager det her, så vi kun, men jeg poster det kun, hvis det er Tony Borg. Poster du det? Jeg uploader det. Men det er også kun, hvis vi får en Tony Borg. Ja, okay. Vi kan stadig godt nå det jo. Ja, jamen altså. Jeg optager også bare for sjov skyld. Ja, der løber en. Yes. Okay, ej, Matt. Nej, så blev jeg villig. Nå, jeg kan nu, hvad det gør. Eller jo, vent lige. Du kan lige dræbe dem, hun er død, ikke også? Der er Jerome. For jeg skal lige det FK, jeg skal lige gøre noget. Kom nu, de bøse til. Wow. 121 på ham, 121 på ham. Så det var bare lige quickscope på ham hurtigt. Nå, jeg... Lad os bare pusse. Du er sort! Altså, Hvorfor er jeg sort? ja, jeg snakker heller ikke til dig. Jeg snakkede til det her spil. Eller ikke til... Ja. Altså, de vil åbenbart gerne lave fucking boss fights, men jeg tror, det er. Asian Jeff? 14 på ham den ene. Bro, der er no way, den er shotgun faktisk skader for så lidt, altså. Faktisk. Jeg bliver skudt bagfra, Det er faktisk... Hvis jeg... Bro, altså! Så gider den ikke at mane til. Holy En shit. død. Jeg dør her, Anton. Det ved jeg ikke. Ja, okay, jeg har... Vi kan stadig godt nå det. Ja. Yeah. Okay. Shit, Freddy, så skal vi dræbe de sidste 2 og de ikke på hold. Så må vi splitte. Hvad mener du? Vi skal Men vi... Ja... ja, vi skal hurtigt. Anton, jeg løber ind mod zonen. Jeg løber venstre om ind mod zonen. Du løber højre om ind mod zonen. Forstår du? Så jeg løber sådan den her vej, du løber den modsatte vej. Så kan det være, vi finder... Shit, jeg er så der. Og det værste er, at vi har jo alle medaljerne, så... Ja. Har du 3? Nej, jeg har 2. Hvad fanden? Så vi har 4. Nej, vent hvad? Der er en, der ikke er blevet taget, så. Jo, jeg har 3. Ja, du har 3, og jeg har 2. Så gør det op. Det er 5, ja. Hvorfor sagde du så, hvad fanden? Der er nogen, der skyder. Drop du den ikke godt, så er der en tilbage. Ja. Hvis det sidste er en AI, så kan vi godt droppe det, ja. Yes. Lad mig lige være med til at pikke, så. Nej, vi går efter en no-scope, altså. Jeg bygger mig fucking højt op, ikke sådan en no-scope, okay? Hvis du dør, skal jeg så bare dræbe personen. Ja, men Anton, vi skal prøve at gøre det sådan der. Så det er, at ligesom X2 Twins gør. Forstår du sådan, så du står ved siden af, og så... Ja, men nu skal du ikke sige... Okay. Ja, jeg klipper det bare ud. Du har bare ødelagt det for din egen video med tricks. Nej, for jeg klipper det jo bare ud. Det hvad? Det kommer jeg ikke til. Nej, men så kan du heller ikke bare... Du kan ikke bare skrive en scene trickshot, så... Nej, det gør jeg heller ikke. Det er bare 20 bomb. Det er det. Amen, hvor fuck? Han er her! Inde i huset. Er det en AI? Ja, det er! Haha! Få ham herud! Han har kun en pistol! Du skal da dræbe ham med en stormen gør. Ja, jeg dræber ham nu. Er du klar? Oh shit, jeg skal reload. Du skal jo være... Altså, du skal være her til at skyde ham. Ja. Jeg er her. Jamen, han er inde i huset. Det er fucking dårligt. Ja. Okay, kom! Nej. Lad os bare løbe ind i zonen, så kan det være, han følger efter. Er du klar? Kig dig foran. Ja, sådan der. Den er inde i zonen, tror jeg. Den er ikke inde i zonen, så der dræb den. Jeg fucking til den. Jeg blev gjort 9 HP. Okay, vi går bare efter PX, kom.
Jeg troede så lige, at vi skulle til at dykke, for jeg var 9 hvid. Det var en fucking free 20 bomb, holy shit. Hold da op, ja, det var det der.